Nej, det var mere, det var fordi, det var i cellen. Det var det. Det var derfor, at jeg ikke kunne være for jeg kunne tage dem. Det er det, jeg spurgte om. Nå, Det var i cellen. For helvede, selvfølgelig. men det skal jo få, altså, tage ting gratis og gøre det. Derfor Tulle har så mange økser. Det er selvfølgelig ikke gratis. Fuck, jeg hader at lave IB's. Jeg hader at lave dem om. Gram, hvor er det I tager hen? Så jeg er oppe i spawnen nu. Okay. Rettelse ved at flippe manden igen. Det undrer mig faktisk ikke. Hvorfor blev jeg fucking kaldt pokebær? Hvad siger du, Patrick? Du vil lave Diesel, vil du med ned til pasta. cellen? Folk Var det ihjel. alt? Eller havde du en mere? Okay. Tak for trade. Hvad er du så?